project book? Hvad med den der, et barn er født i Bethlehem? Så har fået håndjern på benene. Nu sidder benene fast. Er det politiet? Der kom. Kan du ikke sætte den med roteren og proppe dem op? Nej, jeg kan ikke. Vil jeg starte den for dig? Ja. Kender du den? Otter med den røde tøde. Han var et glad med rensdyr. Og så rent før i bud. Men en glade julenat. Julemandens træ. Rudolf kommer og redde mig. Nej. Jeg kan ikke finde dig. Hvad er Rudolf? Lyste som et rødligt fyr. Skål for de røde nisser. Der er juleeventyr. Ikke finde mig. Rudolf kommer og lys for mig. For I kan tro at Rudolf lyse, lyse som et fyr. Må man det, Olivia? Det er ulykker. Nej. Det er slet ikke. Slet ikke? Nej. Overhovedet ikke? Hvad er det, en hvid tude?